de store fester her i livet. Men hvordan ser du egentlig kirkens rolle i hverdagen og som medskaber af det gode liv? Har I nogle aktiviteter, der er med til at binde lokalområdet sammen? Altså jeg kan sige, at vi har rigtig mange aktiviteter. Og så har vi måske de smukkeste rammer, man overhovedet kan få for en arbejdsplads, nemlig en gammel klosterkirke fra 1200-tallet, bygget over 300 år. Så det er et meget smukt sted at gå hen, hvis ikke I allerede har været der. Jeg kom til at, nu vidste jeg jo, at du ville spørge mig, så jeg kom til at tænke på noget. Jeg har været her siden 1998, og præster de flytter ret ofte, men I kan jo selv regne ud, at jeg må synes, at det er et godt sted at være. I sin tid lavede Anders Bertelsen en bog om Dalum Kirke, og der tror jeg nok, jeg kom til at sige, at Dalum var et smørhul. Men det, jeg kom til at tænke på, det er, at når jeg besøger unge familier i Dalum, som regel i forbindelse med dåb eller bryllup, så opdager jeg, at en meget stor procentdel af dem, meget større end jeg havde troet, er nogen, der er født i Dalum, eller nærmeste omegn. Og lykken er gjort, hvis man kan komme tilbage, efter at have været ude og få en uddannelse, så kan komme tilbage til Odense, og endnu bedre til Dalum, og det allerbedste til den vej, man er født på. Og kan man så overtage forældrenes hus, eller bedsteforældrenes, så er lykken virkelig gjort. Og det er jo for mig at se i hvert fald et godt tegn på, at Dalum som bydel er et godt sted. Det er også et sted, som folk ved, at de hører til i, fordi det er afgrænset fint af dyreskueplads og motorvej og Fruens Bøge og Niels Juels Allé. Så man ved, hvor man hører hjemme. Jeg synes også, det er et sted, hvor der er rigtig mange store muligheder for at samarbejde de forskellige aktører imellem. Vi har for eksempel et rigtig godt og fornøjeligt og givtigt samarbejde med Dalum Bibliotek og med Lokalhistorisk Forening og med Folkeuniversitetet. Kunne måske godt ønske lidt mere samarbejde med for eksempel handelsfolkene i byen. Og måske også skolen. Ja. Men jeg synes, der er mange muligheder. Det lyder dejligt. Tak for det. Det er interessant, det du siger,